Hey, jeg sidder hjemme i dag. Det er den gang om måneden, hvor jeg sidder i 5 timers Visma-møder og afrapporterer, hvad vi går og laver og skal lytte på de andre osv. Det er sgu egentlig meget hyggeligt. Så får man sådan lidt fred og ro om sine ører. Men det gør også, at når nogle af tingene bliver kedelige, så kan man sidde og filosofere lidt. Og nu er jeg lige mellem 2 møder kommet til at tænke på, hvor meget ordet tak egentlig betyder for mig, og hvor meget det betyder for mig som leder. Fordi det at udvise taknemmelighed over for andre mennesker, det gør en kæmpe forskel. Og kig på dig selv, når der er nogen, der siger tak til dig. Hvor glad bliver du, ikke? Så føler man sig værdsat. Og når man føler sig værdsat, så vil man gerne gøre en ekstra indsats. Og det er ikke, fordi man skal rende rundt og sige tak for ting, der er ligegyldige. Men prøv at lægge mærke til de ting, som bliver gjort. Det kunne være sådan, når jeg går for eksempel, så går jeg altid lige rundt og siger, hey, tak for i dag, for eksempel. En lille bit ting tager 2 sekunder. Men betyder rigtig meget for de mennesker. Når jeg er oppe i kantinen, for eksempel, og vi har fået mad, så siger jeg altid lige til kantinemanden, der er sådan en, han knokler rundt og siger, hey chef, tak for mad. Og han bliver simpelthen så glad, og det gør bare, at han hopper og danser. Forleden dag kommer han og siger, hey, vi har fået en masse fade til over, så vi ikke har brug for mere. Var det ikke noget, jeg kunne tænke at få ned til din næve? Så jo, det vil vi da egentlig gerne. Det bruger vi sikkert på slik i og alt muligt andet. Det vil vi da. Altså, og det er jo igen det der med, den her taknemmelighed gør, at folk også gerne vil yde noget mere. Så i det hele taget, et lille ledertræk, det er, prøv at lægge mærke til de ting, folk gør for dig i dagligdagen, og så sige tak, og så vis også, og den bonus, du får ud over det, det er, når man siger tak, så viser man, at man har et stort personligt overskud, og det viser styrke, og det gør igen, at man fremstår som en mere handlekraftig og gavmild leder. Og handlekraftig og gavmild leder, det er sådan nogle folk rigtig gerne vil følge og gøre glade. Så sige tak, og få selv tak. Og så få en rigtig fin virksomhed ud af det. Og slutligt, kan man sige, bliver man bare pissegodt humør. Ha' det fantastisk.